I denne video vil jeg præsentere tre grundlæggende effekter, der kan justeres i hvert klip i Adobe Premiere Pro, nemlig position, størrelse og rotation. Hvis jeg markerer et klip på min tidslinje som her, kan jeg gå i fanbladet Effect Control her. Her er en række videoeffekter og en række audio, altså lydeffekter. Det er nogle grundlæggende effekter, der altid ligger i videoklippene i Adobe Premiere Pro. Du kan høre mange andre effekter i en anden video, men her vil jeg gå i Video Effects og vælge Motion. Her kan du se de tre indstillinger, som jeg nævnte i starten, nemlig Position, Scale og Rotation. Jeg ser først på Scale, der betyder skalering. Det er altså her, jeg kan ændre størrelsen på mit billede. 100 er almindelig størrelse, gør jeg tallet større, vil mit billede blive større. Og gør jeg tallet mindre, vil mit billede blive mindre. Ta-ta. Jeg gør tallet større og mindre ved at holde museknappen nede og køre musen til den ene eller den anden side. Hvis jeg vil have effekten tilbage til sit udgangspunkt, altså 100, kan jeg blot trykke her. Læg mærke til, at der er et flueben i uniform. Det betyder ensartet. Størrelsen vil altså ændres både i højden og i bredden, så billedets proportioner beholdes. Fjernes fluebenet, vil der være mulighed for at ændre billedets højde og bredde individuelt. Du kan altså give billedet den form eller den proportion, som du ønsker. Igen kan du komme tilbage til udgangspunktet ved at trykke her. Positionen på billedet kan ændres ved at ændre de to tal her, der angiver billedets koordinater. Og endelig kan billedet roteres ved at ændre tallet her. Læg mærke til, at tallet også kan ændres ved at markere det og indtaste et nyt på det numeriske keyboard.